Hej og velkommen til. I dag skal vi høre et eventyr. Der var engang en computerproducent, der gjorde tingene på sin egen måde. Det havde de altid gjort. Desværre var der ikke så mange, der havde opdaget, at den anden måde at gøre tingene på ofte var nemmere, hurtigere og langt fiksere. Men så en dag lavede de en musikafspiller. De kaldte den for iPod, og så kom der vind i sejlene. Den ene iPod afløste den næste, og en skønne dag gjorde producenten endnu en gang noget modigt. De lavede en musikafspiller helt uden display. Der lød ramaskrig. Hvordan i alverden kan man betjene en maskine uden display og 45 knapper? Men sagen var, at brugerne var glade, og landet åndede fred og idyl. Et andet firma, der også lavede musikafspillere, havde længe været rigtig godt og grundigt misundelige på det første firma. Og deres chef havde engang udtalt, at folk er ligeglade med design, de vil bare have masser af funktioner. En udtalelse, han havde bandet over lige siden. Men han tænkte, at når nu nogen kunne lave sådan en afspiller uden display, ja, så kunne de også. Og således blev den født. Creative Sandstone. Creative Sandstone, 1 gigabyte, flashbaseret musikafspiller, til under 300 kroner. Og hvad kan den så? Jo, den kan her foran, så vi se. Der er play-pause-knap, så er der skift nummer frem og tilbage her. Så er der skrue ned og skrue op. Og så det, der adskiller den fra den anden afspiller, det sidder heroppe, det er en shuffle. Fra den anden afspiller, der er altså sådan en shuffle-knap her, og så er der en ikke-shuffle-knap. Og så herover så har den en funktion, som den anden ikke har. Og det er, at man kan skippe et album frem ad gangen. Det er ret smart. Og man kan sige, at det eneste, der er lidt træls ved den her knap heroppe, det er, at når man går fra shuffle til ikke-shuffle, så kommer man tit til at skubbe den herover. Men ellers så fungerer det fint. Sandstone, den afspiller VMA med kopibeskyttelse, så spiller den MP3, men ingen AAC. Til gengæld så understøtter den drag and drop, og det betyder, at man bare her, der er helt almindelig mini-USB-stik i den, så kan man bare fyre den i en vens computer og kopiere al hans musik. Hov, den står vist for Creatives egen regning. Og som en lidt pussy bonus, så kan den her Sandstone bruges i vores allesammens yndlingsmusikorganiseringsværktøj, iTunes. Den dukker godt nok op som en Nomad Movo, men det virker, og man kan bare dragge sin musik over på den. Lydkvaliteten den er 100% i orden på den her Sandstone. Betjeningen den er jo super duper nem, ikke så meget pjat der. Det eneste, der er lidt træls, det er, at det går lidt langsomt, når man sådan skifter nummer. Skifte, så hænger den lidt i bremsen. Det er lidt surt. Og så er der også nogle små kliklyde. Altså når man ligesom trykker, så siger den sådan i hovedtelefonerne. Det kunne man også godt have levet under. Men til gengæld, så er den jo billig, og så kan man altid klipse den fast på tøjet sådan her. Og så. Det kan man ikke. Men den er billig!